Når jeg tænker på vores forskningsgruppe Polo, som jo står for processer og læring i organisationer, så tænker jeg overordnet set på overskriften organisatorisk læring. For jeg tænker, det er vores DNA i gruppen, og det er det, vi har arbejdet med igennem mange år. Vi arbejder jo både med ledelsesudvikling og udvikling af teamsamarbejde. Vi arbejder med medarbejderudvikling, kompetenceudvikling. Vi bruger aktionsforskning og aktionslæring. Vi sætter nogle gange spot på det psykosociale arbejdsmiljø og arbejder med trivsel i organisationer. Hvad tænker du? Jeg tænker jo, det vigtige det er også, at vi arbejder med organisatoriske læreprocesser og forandringsprocesser, som noget, vi beskæftiger os med i både private og offentlige organisationer. Mm. Vi kommer ikke bare at implementere noget top-down eller har en eller anden færdig opskrift. Vi går ind i organisationen og involverer både ledelse og medarbejdere i processer, der er bestemt ud fra deres egne ønsker og deres egne behov eller de udfordringer, de står med. Altså rigtig mange organisationer i dag, de står jo nogle kæmpe store forandringer, fordi der er så mange udefra kommende faktorer, der kalder på forandring. Det kan være omstilling med noget IT, men det kan også være, at organisationen skal organisere sig på nye måder, eller at man skal have en anden tilgang til løsningen af kerneopgaven. Og det er jo sådan nogle af de ting, vi går ind og hjælper med og sætter spot på og har nogle erfaringer med i forhold til at kunne bidrage konstruktivt ind i det. Det, at vi er en tværfaglig forskningsgruppe med mange forskellige fagligheder, det er faktisk ret vigtigt, fordi vi arbejder med komplekse problemstillinger i organisationer. Nogen vil kalde dem wicked og andre turbulente problemstillinger. Under alle omstændigheder handler det om, at de problemer og udviklingsønsker, der er i organisationer, de faktisk kræver flere forskellige faglige perspektiver, såsom for eksempel det kommunikative eller de psykologiske aspekter, for eksempel omkring trivsel eller motivation, så er det ret godt at kunne trække på en, der har sådan en vinkel, eller det ledelsesfaglige felt. Så det, at vi faktisk har forskellige typer af fagligheder i gruppen, det gør faktisk, at vi kan arbejde udviklende med de komplekse problemstillinger, der er i organisationer, og måske skabe nye måder at gribe forandring, udvikling, læring, refleksion an på i organisationer. Jeg tænker også, at der er mange af Polos medlemmer, der har kompetencer ud i procesfacilitering. Så dels kommer Polos medlemmer jo med en faglig ballast, en faglig viden, men der er også nogle kompetencer i at drive nogle processer frem og få læring og udvikling til at ske in the moment. Jeg tænker, at den kombination er rigtig god at have med sig, når man er ude i det organisatoriske felt. Når jeg sidder og tænker på, hvad det er for projekter, vi egentlig har gang i PT, så er det jo blandt andet projekter baseret på samskabelse mellem ledere og medarbejdere, for eksempel i en organisation inden for området for kommunikation og specialpædagogik, hvor vi arbejder med aktionsforskning. Der er også projekter, der beskæftiger sig med ledelsesudvikling på folkeskolerne, blandt andet i Rebild Kommune, hvor der bliver arbejdet intenst med udvikling i de her ledelsesteams på de her, jeg tror det er 10 forskellige skoler. Så er der projekter, der arbejder med udvikling af kulturskoler i Nordjylland, hvor man også arbejder både med ledere og medarbejdere og arbejder med det, man kunne kalde innovation eller innovativ pædagogik. Der er også projekter, som sætter spot på det psykosociale arbejdsmiljø, blandt andet inden for hospitalsverdenen, men også inden for uddannelsesverdenen, hvor der er en særlig opmærksomhed på børn og unges trivsel. Og så har vi også et projekt ude i Vestjylland og også i Nordjylland, der handler om talentudvikling blandt unge, både inden for idrætsverdenen og kulturverdenen, hvordan man kan skabe nogle gode talentmiljøer omkring de unge, så de trives og får lyst til at dygtiggøre sig inden for nogle områder, de er optaget af. Vi involverer os i forandrings- og lærings- og udviklingsprojekter, og det betyder, at vi faktisk er med til at så sige, bidrage til at skabe løsninger på nogle af de her komplekse problemstillinger, der er, og skabe forandring og udvikling. Vi arbejder jo meget samskabende, så vi vil gerne designe forløb og processer sammen med vores samarbejdspartnere. Det er meget vigtigt at få forskellige stemmer med i det forberedelsesarbejde, der er. Og så arbejder vi jo sammen undervejs og justerer processen undervejs, hvis der er behov for det. Og der vil typisk også altid være en eller anden form for evaluering af sådan en læringsproces eller samarbejdsproces. Hvis man er interesseret i at samarbejde med Polo eller nysgerrig på, hvad vi kan byde ind med, så kan man altid kontakte os. Altså, et hvert godt samarbejde starter med en dialog og en kop kaffe. Læring, det er ikke noget, vi kan
implementere i en eller anden pakkeløsning. Nej, det er noget, vi skaber sammen med deltagerne i den organisation, vi arbejder sammen med.